På diget 33 i Holstebro ligger dette store vinkelhus på 181 kvadratmeter med dobbelt integreret carport. Området har en attraktiv beliggenhed med gode stiforbindelser og fine fællesarealer i den nordvestlige del af Holstebro. Man ankommer til boligen enten direkte fra carporten og ind til det store bryggers, hvor der blandt andet er plads til vaskemaskine og tørretumbler. Herudover også entré, som har adgang til børnenes egen afdeling med 3 gode værelser og gæstebadeværelse. Fra entré og bryggers kommer man til det store køkkenalrum, som er højt til loftet. Der kan adskilles med dobbelte franske døre ind til opholdsstuen. Køkkenet er utrolig velindrettet med masser af skabs- og afsætningsplads. Stuen er ligeledes med skråloft og er lys- og møbleringsvenlig. Har udgang til 2 terrasser, hvoraf den ene er overdækket. Fra stuen er der adgang til kontor på 7,5 kvadratmeter, samt forældresoveværelse med masser af skabsplads og adgang til eget badeværelse og den overdækkede terrasse. Huset er opført i kvalitetsmaterialer hele vejen igennem og afleveres med dobbelt integreret carport, have og fliseanlæg.